på den første rytter i anden afdeling på banen. Det er Michelle Moslund på Mellemhavens Copperfield. Det er Michelles andet senior DM, og i går klarede hun sig fint med 65,1%. Michelle er amatørrytter, men har selv haft Copperfield siden han var 4, og altså reddet ham op igennem alle klasserne og uddannet ham til Grand Prix. Hun rider ved Bjarne Nielsen og ved Mike Kohlschmidt. Det er sådan, at i dagens Grand Prix Special er de 24 bedst placerede fra gårsdagens Grand Prix med, og de rider altså om de 15 pladser i Kyren i morgen. Så man kan vel sige, Hans Jørgen, at i forhold til i går, så forventer vi at se, at rytterne rider lidt mere til i dag, fordi nu har hestene set banen, og rytterne har formentlig fået eventuelle nerver reddet af sig. Ja, vi håber på det bedste. Ja. Det er jo også et program, man rider mere til i Grand Prix Special. Med en masse øgninger, overgange og passage. Et flot program. Hun får en fin indridningsparade. Også fint i gang. God fri trav, den her hest har. Kommer godt bag til også. Der er mange heste, der har flot fri trav. Mest med forbenene. Den her, den kommer også godt bag til, synes jeg. Så kommer traversaden til venstre. Og det gør den rigtig flot. Hun kan ride til, uden at den løber sin vej. Den bevarer bæringen og takten. Og så skal vi have overgangen til passage. Og den er fin ens. Det tæller godt, at den er rentaktet hele vejen, både for og bag til. Og så direkte ud i den fritrav. Og tilbage igen i passage F. Og det kører jo flot. Der har ikke været en taktfejl endnu. Og så kommer anden traversade her. Der kommer hun også fint i gang. Rigtig fin sving og bøjning og smidig hest at se på i traversaden mod højre. Den er en velgående hest. Og præcis overgang. Flot løft. God takt. Også en fin overgang ud i den frie trav her på lange siden. Ja. Uden taktfejl. Og endnu overgang til passage, som lykkes fint ved K. Det har været et fint program indtil nu, og så kommer skridtprogrammet før Piaf Passage, turen og galoppen. Og så ser vi en fri skridt, hvor hesten rækker sig godt frem og ned og skridter godt igennem. Jo større overtræning, jo bedre, hvad han har sagt. Det skal have en ren takt som det allervigtigste, og så god energi og søge frem og ned og gerne træde godt over sit eget spor. Så kommer lidt problemer med at holde den samlede skridt helt hen til Piaffen, men så kom den i gang og viser en udmærket Piaf. Og igen en lille smule fremadgående i Piaffen, men stadigvæk viser de trin, den skal. Ser nemt ud. Det er jo også vigtigt.
Så kommer de stejle galoptrapassader, hvor man skal over til B og chancere og tilbage til H. Og det gør den flot. Det gjorde den også flot i trav. Og rigtig fin skift. Og kommer ud i god tid og får lavet chancementet ved H. Fin snor lige 2 chancementer her. Ja, meget flotte. Der indløber desværre en fejl her i et af chancementerne. Men hun fandt der hurtigt rytmen igen. Ja. Og en hest, der virkelig lægger sig godt ud i den fri galop. Flot. Ja, pirouetten blev faktisk ganske god, selvom forberedelsen ikke var helt på plads. Men det kommer også hurtigt, men når lige at vende op ad midten, så skal den være der. Og så får hun lavet de 9 etter lidt tidligt. De skal gerne fordeles lidt bedre mellem pirouetterne. Flot sat til en fin pirouette. Hun var lige ved at mangle energi til slut, men hun klarede den. Den var velforberedt, men hun havde så også god tid, fordi hun lavede etterne lidt tidligt. Og så viser den endnu en udmærket fri trav her på langsiden. En flot afkortning. Hun tabte stigbøjlen. Håber det ikke. Men den går fin passage. Den er lige ved at gå i stå her. Ja, og så vælger hun at ride frem efter 7-8 trin. Det var nok klogt. Så det ikke kommer nogen større fejl ud af det. Og nu er den går lidt i stå her til sidst, så du får en tidlig parade. Men ellers et rigtig fint program fra Michelle Moslund. Første rytter i det danske mesterskabs anden dag, sponsoreret af Gorisen Federstil, det var Michelle Moslund William Harris Copperfield. Og hun fik i går 65,12, og det skal så lægges sammen med de point, hun får i dag. Vi har fået anden rytter i klassen rundt om banen her. Det berider Nikolaj Kowalski. Han rider på den 12-årige Gewelz Donatella, som er efter Blue Horse, Don Jufro og Vakant. Equipagen har fået masser af placeringer i Grand Prix ved landstævner, men også reddet internationalt, blandt andet ved Arctic Games i Norge, hvor de også har opnået placeringer i Grand Prix. Dommer ved 61,96%, dommer ved H 65,58%, dommer ved C 64,90%, dommer ved M 63,33%, dommer ved B 65,49%, og det giver et total på 64,255% for dagens klasse. Og det betyder, at hun samlet nu har 129,375 point.